Hej, mit navn er Sebastian Lind, og jeg skal spille den 4. december til New Order Night her i Pumpehuset. Og jeg skal spille på en scene. Jeg kommer til at være lige her. En lille intim scene, som er lige for en. Vi skal stå herovre ved baren. Og jeg spiller en blanding af noget singer-songwriter, noget pop-rock. Og ja, kan vi høre her. Og der står Sanna Schneider. Hun skal også spille her. Goddag. Jeg hedder Hanna Schneider, og jeg skal også spille her på samme scene som Sebastian. Jeg laver elektronisk popmusik, singer-songwriter. Og I kan lige høre en lille smag her. Så kom med. Heroppe ovenpå, der bliver der 2 scener. Og på den ene scene, som kommer til at være lige her ved baren, kommer lige om lidt, der skal Kvadron spille. Lige her. Vi skal spille på den her scene i Rør og Dam den 4. december, og vi glæder os super meget til at spille med de andre artister og lytte til det. Så kom i Bumbu 4. december til New Order Night. New Order Night. Ses vi. Det tror jeg nok, vi gør. Yeah.